Hejse og velkommen til det tidlige rums bane 31. Vi skal lave en lille guide til, hvordan man kommer forbi den. Generelt bare en god bramme af dem op forrest. Og så vil vi gerne have nogen nede bagved til at tage sig af vores modstandere her. Og når de nu alligevel er så stærke der, så vil vi også gerne have nogle stærke enheder ind til at back det op. Og kampen går i gang med det hele, centrerer sig derinde. Det er rigtig godt for vores healing, der kan ramme rigtig mange folk, og vi kan få dem her ned til at tage sig af kanonen, så den stille og roligt forsvinder sig selv. Vi får lige noget rytteri ind her, og så er kampen faktisk overstået ret hurtigt. Så derefter går vi videre til runde 2. Og tja, opstillingen er mere eller mindre den samme. Den her gang er der kun nærkampsenheder på den anden side. Så det laver ikke nogen større betydning. Jeg får dem lige spredt lidt ud, så vi får lige mange svage grupper på hver side. Og rytteriet har vi heldigvis rigeligt af, og det tunge infanteri også, som går på den bæreste linje. Vi får igen samlet det hele på midten, så vi kan få meget ud af vores healing. Og så smider vi det hele af vores støttetropper på den ene flank, så den for alvor kan give noget hjælp, der batter noget, og giver en flankeringsmanøvre. Og så er vi igennem. Det var ganske nemt. Tak fordi I så med.